Vi står her med Ringkøbings anfører Jesper Dalsgaard i en noget dramatisk 3-2 sejr, hvor værterne fra Tarup Hårup, de også får tilkæmpet sig et rødt kort. Og lad os bare lige tage det med det samme, Jesper. Det er dig, det røde kort, det bliver begået på. Kan du fortælle os lidt om, hvad der sker dernede? Jeg kan simpelthen ikke se det. Jamen, jeg kommer sådan lidt på mellemhånd, sådan lidt halvbevidst, lidt ubevidst måske. Så laver jeg sådan en rimelig hård frispark på deres tier derinde. Det vil jeg ikke så kort, det var bare for ham, som det er set flere gange med ham. Så sådan stamper, træder, sparker-agtigt. Han var så lige ned baghovedet. Den er i hvert fald god nok, hvis du spørger mig. Okay. Vi har også nogle andre, jeg ved ikke, man skal kalde det tvivlsomme kendelser, men store kendelser i kampen i hvert fald. Vi får to straffespark imod os. Hvordan er det som forsvarsspiller, der er en, det er anden kamp i træk, når vi begår straffespark? Er de gode nok i dag? Ja, det er de jo begge to. De er jo begge to gode nok. Det er bare en skam, det er efter to personlige fejl. Og man kan sige, dem skal vi selvfølgelig bare bære væk. Når man kigger på de chancer, de ellers skaber mod os, så synes jeg jo, vi står solidt. Jeg synes ikke, de har noget nævneværdigt. De har vel et par skud uden for feltet, som man vel kan sige er god for at tillade. Og så har de selvfølgelig inde i feltet et nedfaldsbold til sidst, ikke, også, som de drøner langt over mål. Men ellers så synes jeg, det er godkendt. Men skide ærgerligt, for jeg føler egentlig, at vi faktisk var med overlegne i langt hen ad vejen kampen. Vi er nu 5 point foran Tarup Hårup med 5 kampe igen. Hvordan skal vi ligesom fortsætte, sådan at det her det ikke bliver en sovepude, når vi skal møde over på hjemmebane på fredag? Jamen, vi skal ud og gøre det her færdigt nu. Vi har fået lidt matchbold i det her, ikke? Så hvad kan man sige, hvad er det her? Er det 5 kampe tilbage, sagde du? Ja, 4 sejre, ikke også? Så skulle det jo være nok, ikke? Så det skal vi da bare ud og hente, og det kommer vi også til at gøre. Så må vi jo steppe op i løbet af ugens træning. Der kommer nok også rigtig godt humør på, så det bliver fornøjelse. Og så til allersidst, kampen her i dag, det er med rigtig mange tilskuere på lægterne. For mig, der minder den lidt om kamp, vi havde nede i Kjellerup for et par år, sådan en udskudt kamp, hvor vi også havde 150 mennesker på lægterne. Hvor fedt er det som spiller, at folk lige tager så lang vej fra for at følge en spiller? Det er mega fedt. Det er en fornøjelse, når man kan få sponsorer og tilskuere, og jeg ved ikke, folk både fra Ringkøben og fra København af, der kører hele vejen til Fyn for at se os spille fodbold. Det er en fornøjelse, det er jo det, man spiller fodbold for. Det er jo det her, der er sjovt. Det er sådan nogle kampe her, man gerne vil ud og gøre sig til i, vise lidt i. Og sådan skal det også være, så det er jo en fornøjelse. Fantastisk. Tillykke med. Tak.